Hej alle sammen, og velkommen til episode nummer 38 af FIFA 17 Foot Draft. Og der sker ikke så meget i FIFA lige for tiden udover SBC'er, men jeg laver stadig draft, og det vil jeg også rigtig gerne. Men det gør selvfølgelig, at der ikke er så mange nye muligheder i draften, for at der sker mange nye ting, udover at vi får nogle anderledes hold, end vi plejer at gøre. Og det er det, vi prøver igen i dag. Sidste gang spillede jeg tremands forsvar, kom i finalen, gik ret godt. Jeg tager noget også en ny formation i dag, hvis jeg får muligheden. Noget, jeg ikke plejer at spille med i hvert fald. Og ja, altså, der er kommet mange nye SBC'er, men de indgår desværre ikke i draft. Det synes jeg er lidt synd. Hvorfor de ikke gør det. Der er selvfølgelig også andre legender, der plejer. Det er Pires, Nesta, Van Nistelrooy, Van Basten, Shevchenko, Campbell og Paulo Futre, der er legender, der vi kan få. Ikke så mange sjove igen, men selvfølgelig, vi skal bare ind i en ny draft. Lad os se, hvad det bliver til den her gang. Formationer og lignende. Det var faktisk ikke så mange af de nye. Vi kan igen spille Trevands forsvar igen, hvis det er. Prøv at få en højt rated draft. Vi kan spille den der, som er virkelig mærkelig. Den er rimelig defensiv, har brugt den før, så den er okay. Sjældent jeg bruger den, men derfor kunne vi spille godt. Vi kan også spille tremands forsvar igen. Det var meget sjovt sidste gang. Mange kanter, meget offensivt spil, mange mål. Lad os gøre det. Vi tager den igen. Så vi kan få et højt rated hold endnu en gang. Måske kan vi slå en anden form for rekord, jeg har fået før i hvert fald. Det starter ikke så godt. Vi kan tage Zlatan eller Vidal. Jeg tror, vi tager Vidal, bare fordi jeg har spillet så meget med Zlatan på det seneste. At det er ikke fordi, jeg har så meget lyst til at spille med ham, men hellere prøve noget andet, kan man sige. Men lad os bare holde os til at tage noget rating, så tager vi Fabregas her. Noget rating er måske noget Premier League, bare fordi det får man ofte noget fra. Vi får Payet, for hans Scream-kort kan stadig godt bruges. Jeg har lidt håbet på at ikke at få sølvspillere på venstre kantpositionen. Men det er måske bare mig. Lad os tage Victor Fischer. Puha, okay. Starter dårligt ud, lad os sige det sådan. Og det bliver ved. Yes. Super, lad os tage Mané. Bliver Premier League indtil videre. Ikke nogen La Liga, nogen gode. Wow, det er skidt det her. Bernadeschi, Torres. Ja, jeg kunne godt, jeg tror vi tager højst rated, tager Bernadeschi, selvom det ingen links giver. Wow, det starter virkelig, virkelig skræmmende dårligt ud. Bernardo Silva i City, kan vel altid blive til et eller andet? Okay, der skal til at være et eller andet. Vi går ned på reserverne og tjekker, om vi ikke kan få nogle af de højt rated. Det får vi så, tak. Det var lidt det, jeg sad og ventede på, vi måske kunne få nogle af. For Ronaldo, så skal vi tage fat i noget La Liga, som jeg gik udenom lige her, fordi jeg ikke troede, vi skulle til at have det. Så skal vi få Messi her, please, eller Lacazette, eller Hazard. Lacazette linker bare ikke rigtigt. Sanchez linker selvfølgelig, hvis de skal i Premier League. Smed Ronaldo på toppen. Eller vi kan tage Hazard, som selvfølgelig også. Han linker selvfølgelig også. Lad os tage Hazard. Han linker også stærkt til Fabregas. Og lad os se, hvad vi så ellers får. Ja, lad os prøve det. Lad os se, hvad vi får. Vi mangler centrale backs. Ikke med man anden CM. Det er Vidal. Lad os tage Di Marco i tilfælde. I sidste gang fik jeg også utrolig mange sådan højre og venstre backs. Ikke så mange CM's. Få en legende igen. Får Lacazette, som hvad hedder det, i hans Arsenal-version. Får Bale, får Paulo Futre igen. Paulo Futre vil give et stærkt link til Ronaldo. Og give links til alle andre også, så det kan vi egentlig godt bruge. Bale vil selvfølgelig også være god, hvis vi fik Benzema og lignende. Vi tager legenden, bare fordi det er en legende, og sætter ham derind. Det giver stadig god kemi. Nu spiller Ronaldo på fuld kemi, hvilket betyder, at så er der for styr på det. Og så må vi se, hvad Hazard skal lave, om han skal spille den anden kant, eller hvad han skal. Og forhåbentligvis få noget med glæde for Premier League, hvis det skal være, eller fra den spanske. Det er også okay, vi tager 91 Skudin. Jeg ved ikke, hvad det hold bliver. Jeg kører stadig på rating, og så må vi se, om vi får kemien på nogle af pladserne. Det virker ikke sådan indtil videre. Jeg er heller ikke meget for at give mig nogen fra de samme ligaer. Tager en Kulu, jeg håber ikke, jeg har brug for at bruge ham, men wow. Premier League, et eller andet. Aston Villa, yes, John Terry. For David Luiz, for Bonucci, for Marl. Lad os tage. David Luiz, han linker trods alt til Fabregas stærkt. Det er ikke godt det her overhovedet, på nogen måde, men sådan er det, når jeg prøver lidt forskellige. Det giver et stærkt link. Det tager vi gerne. Oblak, så mangler vi sådan set bare. Ja, det ved jeg ikke. Meget. Mangler rigtig meget egentlig. Og så må resten også gerne lige flaske sig lidt bedre end det, vi har fået lige nu her. Det er det, vi får William, men det er jo ikke, vi har jo lavet højere kanter fra. Vi kan godt tage ham alligevel. Ja, det kan vi godt. Vi kan finde en løsning, det tror jeg helt sikkert. Så dukker teamet lige en Iniesta lige op. Det var da egentlig vildt nok. En anden end en Kulu, please. God Premier League centerback. Eller Ramos. Det kan jeg også godt leve med, selvom det ikke lige er det. Jo, det er faktisk, det er okay. Det er okay, det kan vi gøre. Det er fint. Det tager vi. Endda i stedet for. Og endda i stedet for. Det går fint op. Men skulle egentlig bare. Her vi kan faktisk finde til at gå endnu bedre op, for vi har hans William. Så vi har ham, kan vi sætte derind. Så giver det 100 holderen. Så mangler vi kun en målmand. Jeg tænker ikke, vi får noget meget bedre end Oblak. Den sådan set giver det stærkt link, jeg har brug for. Får nogle højt rated nogle, ikke nogen til at bruge. Tager bare for ratings skyld. Så holdet er færdigt der, og vi ender faktisk på en 189, tror jeg, hvilket selvfølgelig på ingen måde slår nogle rekorder. Men samtidig så gik det faktisk bedre om sidste gang, selvom jeg synes det var svært hele vejen igennem at finde, hvad der noget, der linkede. Men jeg tror faktisk, jeg har taget mange af de rigtige valg,
Selvom jeg synes, det var lidt svært til tider, fordi det ender jo sådan set ud i, at du får 100 holderen og 89 vurdering. Og så lægger jeg nok mærke til, at du spiller Hazard på en angriberplads. Men selvfølgelig, det der kommer til at ske i alle kampene herfra, det er, at skifter med det samme, når kampen starter, bytter rundt på de her to, spiller Ronaldo på toppen og Hazard venstre kant. Og sådan, så der er ikke noget at klage over. Det kan være, at Ronaldo har fuld kemi grundet, at han er portugis, så det kunne heller ikke meget bedre. Så det er faktisk ikke så dumt, og en bænk, der også er okay, folk som Vidal kan komme ind, hvis jeg skal have en defensiv, stærk gut. Lad os bare komme ind og se, hvad det kan byde på i de første par kampe. I hvert fald første kamp, måske flere. Så dagens første runde kamp med mit 3-4-3 hold, vi møder et 4-2-1-2 med to Team Dias, Piqué, Marcelo, Team Dias, Alderweireld, Mertens, Ben Arfa op foran, Kante på en offensiv midt. En sådan sige, lidt hybrid, noget CA, noget La Liga, noget Premier League, noget spansk, noget fransk. Det er et underligt sammensat hold, der heller ikke giver fuld hold om. Og som sagt, fra kampen start skifter vi rundt på Ronaldo, Hazard op foran. Så Ronaldo spiller angriber, Hazard indenfor, spiller venstre kant eller venstre wing, så jeg slipper for at spille min 97 Ronaldo ude på en kant, hvor han nok alligevel kunne klare sig lidt bedre op foran, samtidig med Hazard stadig er en fremhående kantspiller. Så lad os se, hvor god min modstander egentlig er. Vi finder i hvert fald allerede noget OK plads her, finder videre ud til Mané, kommer godt ind, skyder blokeret Marcelo, og vi er stadig 0-0 efter 3 minutter. Fabregas får hjørnesparket slået ind. Ronaldo header og rammer Lloris. Han har skiftet Messi ind i stedet for Antonsi. Han må ædre med at bytte rum på nogle pladser. Det må man nok sige. Men vi rammer Ronaldo igen. Header den over den her gang. Fabregas på hjørnesparket ind foran. David Luiz hovedstød. Jeg har nu haft 3 hovedstød forsøg på hjørnespark uden at score. Vi får fjerde måske her, hvis vi kan hætte på mål. Den falder ud for Hazard. Højrebens hug, den bliver blokeret. Jeg er nu på mit 5. eller 6. hjørnespark, tror jeg. Det er, der er gået 10 minutter i kampen. David Luiz rammer den ikke. Iniesta. Ronaldo. Nej, så sparker jeg over. Jeg finder så god plads, jeg er sikker på, at han går ud for at dække mig ned. Det gør han også. Finder pladsen til at skyde. Placerer den bare for langt over, fordi det er sådan en svær vinkel måske at dreje kroppen, jeg får lov at skyde. Men alligevel. Iniesta. Skudfinden. Ind i banen. Iniesta. Ja, hvor det godt sparket. Timothy Gier, Iniesta, dribler stille og roligt, han tør ikke sådan commit og gå ind i tackling med Piqué. Tror jeg der, eller hvad? Nej, det er ikke Piqué, det har man der tacklet med første omgang. Så går Iniesta bare rundt om, vi finder sådan noget langhjern, og vi foran. Det er to nok 8 skud eller sådan noget. Ronaldo går lige igennem. Low drip, det er så dårligt sparket, og måske har vi en mand, der samler op på bæreste stolpe, det havde vi næsten. Ingen far på det skud der, har en fejl, bare dårlig teknisk udført af mig. Hovedgrebet hovedstød på Jørgens Bakke. Mister det ikke mange? Nå jo. Hazard, please. Ja okay, målmanden går ned, og den bold er blevet blokeret, og så er der bare dobbelt så meget plads, som det burde være. Hazard scorer alligevel. Lidt tilfældigheder, men på så mange skud, skulle du også gerne give mål. Ronaldo fra 32 meter. Før prøvede han med Messi, nu prøvede han med Ronaldo. Den rammer op mål. Han har faktisk, hvad havde Ronaldo fra start af, han har også lige skiftet ham ind. Jeg kan ikke huske, om han havde ind til start, men han har fået både Messi og Ronaldo ind nu. Slipper bolden et par gange, finder næste mand, finder så den, rammer stolpen, hvorfor man i? Den kamp skal bare være lukket der. Mertens er stedet, vil han simpelthen ramme Messi, det lykkes nok også. Ja, Ronaldo, fair. Den sidder der i midten af målet, efter 45, hans første chance, tror jeg, uden jeg er helt 100, så tror jeg næsten, det er hans første skud på mål. Ej, okay, jeg havde glemt noget, vi går til halvleg her, han har haft 2 skud på mål. Det er enormt, det er hans 2. Det er hans 2 frispark for 40 meter, eller for 30 meter, undskyld. Så har han en chance, jeg har alle spillet, jeg har alle chancerne, næsten på nær 2 langskuds frispark, og så det mål han scorede. Men igen, når jeg ikke lukker mine kampe, som jeg burde gøre, så er der stadig noget at spille om. Sender Iniesta i dybden. Er Iniesta hurtigt nok? Det er han ikke, men Ronaldo følger med, skyder, rammer overlæggeren. Iniesta samler op, han scorer 3, sådan. Lidt tilfældigt igen, desværre, jeg kan bare ikke afslutte de chancer, jeg skal. Men når rebounden så heldigvis falder for mig efter et tæt på fantastisk skud fra Ronaldo, så får vi dog alligevel scoret til 3-1. Ronaldo, og så i dybden til Fabregas. Fabregas, ja tak, vi lukker den 4-1, lidt smule frem og tilbage. Fint lavet, han hammer over et langt hjørne, og 4-1 sammen med slukket, ligesom jeg burde allerede have gjort i første halvleg, men det gjorde jeg ikke. Jeg prøver at skabe en vinkel, så jeg kan lave en af jer træk ind i banen. Nej, plastikkant til. Han får ikke engang sweat den, han skyder bare overblik redder, fair play. Og kampen slutter her. Det bliver 4-1. Et fortjent resultat. Ikke? Der er ikke nogen tvivl, at jeg skulle vinde den kamp. Det var bare lidt mærkeligt, hvordan jeg formodede at brænde så mange chancer i første halvleg. Men Fabregas kamp spiller med et enkelt mål og ingen assist. Aldrig, han bare spillede godt. Iniesta fik den der 2 mål. Det var også tæt på 9,5 og 9,4 i rating. Og vi har igen 20 skud, 11 på mål, 58% possession.
Jeg skulle også gerne score mere end 4 mål, det gør jeg så ikke. Men nok chancer, men også nok mål, så vi tager selv videre til anden runde. Vi når frem til anden runde, hvad kan vi dog møde her? 1-4-3-2-1 hold med Team of the Season. 99 Ronaldo, han har også Bale og Messi, dog deres normale versioner. En bunke informs, det er ren La Liga med både halvgode og nogle lidt dårligere spillere. Men det er lidt fint hold, han har sikkert også nogle gode folk på bænken, der sidder og kan skifte sig ind i løbet af starten af kampen. Og du løber bare ud. Åh, det er godt spillet. En til Ronaldo. På en redning af Oblak alligevel. Det er jo et fint kontraangreb for hans side, ikke? Med Bale, Messi og Ronaldo. Slår altså forrest til stolpe. Ronaldo derinde. Der bare kommer i fulde sprint mod forrest til stolpe. Det gør han igen. Please, Oblak, du må godt skubbe til folk. Det er tilladt. Åh, det er en egen fejl. Lad Ronaldo få plads. Og blokeringen. Jeg ved ikke. Den bunder kan da gå ind derfra, men det kunne den godt. Det er en mulighed. Messi. Der er Luis bliver blokeret af Ronaldos defensive aktion. Umtiti spiller Kovacic fri og 1-0 fair play. Han spiller faktisk rigtig godt offensivt. Han booster sindssygt meget defensivt, men hans offensive sådan evne til at spille bolden rundt der, hvor man ikke kan nå ham. Den er faktisk meget god. Hazard finder plads. Kæmpe redning af Oblak. Igen er det fint lavet, for igen han booster frem på alt. Hovedstød, please, spiller Hazard. Hazard med lang skud, og den sidder oppe i hjørnet, og sådan er det. Han er gået ud og klæder den halvdårligt. Han er på kanten af feltet. Feltet? Nej. Men i hvert fald godt sparket, godt samlet op, og jeg prøver ofte det spark der, fordi målmanden er ude for langt ud til mål. Så man finder lidt plads, og han er også nem at fange ud af positioner, det gør vi også her. Og den er sådan, den er, hvis han rammer den ordentligt, så redder han den altså ikke. Det burde han altså ikke gøre. Ronaldo i dybden. Nej, så ligger du den ud af i banen. Hvad skal det gøre godt for? Udover Ronaldo måske når den, og slår den på tværs, og bliver flækket bagfra. Der burde nærmest være rødt, i hvert fald straffe. Men det er også, altså, var det ikke en glidende takling bagfra? Åbenbart ikke, selvom det ligner det der under helt vildt. Godt samlet op på Ronaldo, en god bold, den får den næste. Okay, jeg tænker, hvis det er straffe, så er der også rødt. Altså, det er jo ikke nogen af dem, der rent faktisk ikke rammer ham fuldstændig latterligt hårdt bagfra. Og selvfølgelig redder han. Jeg sparker, altså de sidste to gange, jeg sparker normalt straffespark i en kamp, der har brændt, og jeg er gået hver sin side. Altså, det er bare tilfældigheder. Hvad fed. Åh, for meget plads. Yes. Messi det ind, og Messi scorer til 2-1 helt færre. Spiller man en bold op gennem midten, som der ikke burde være plads til, men der bliver plads desværre. Og så vender han nemt på hans direkte modstander. Det er så alt det, man får for at have så gode offensive spillere. Ind på midten, Hazard, finesse, bliver samlet op fuldt. Det er så dårligt, og det igen bliver bare væltet bagfra i den pressede i øjeblikket. Og vi er på halvleg, og som jeg kan se, lige chancer, det er slet ikke det. Begge også burde måske have scoret, fordi jeg ved ikke. Jeg skulle i hvert fald have scoret 2, lad os sige det sådan, grundet og så et straffespark og sådan. Men når man brænder sine chancer, så kan man ikke helt være med, og det gør jeg desværre lidt for tit. Så ja, altså, det bliver en svær anden halvleg, det er ikke nogen tvivl om. Han er en dygtig spiller. Sindssygt takling. Nej, dårligt lader mig. Han giver for meget plads. Spiller den gennem midten. Hvorfor er der plads? Hvorfor var det okay? 3-1. Fair nok. Hvorfor var der plads til det igen? Jeg forstår ikke. Okay, jeg kan ikke umiddelbart ikke. Men det var det, jeg sagde i sidste episode. Altså mod folk, der ikke forsvarer forfærdeligt godt. Og sådan, og heller ikke angriber. Bare folk, der ikke er så dygtige. Så er det meget sjovt at spille tremandsforsvar, fordi så kan du score nogle mål. Og det gør ikke så meget med det der med, at du kun har 3 i forsvaret. Og du har bare flere muligheder fremad. Mod folk, der rent faktisk udnytter og trækker folk ud af dit forsvar, når du... Og lidt heldig måske nogle gange. Så bliver tremandsforsvar svært for mig i hvert fald. Det er ikke helt disciplineret nok til, tror jeg. Ja, slip den. Tak. Portofutre, Ronaldo. Please afslut før den kommer. Så bliver skiftet væk fra Hazard, selvom han kan nå den. William finder plads. William finder mere plads. Lægger den af. Hazard, god vinkel, skyder. Der scorer han så fra. Vi er tilbage på 3-2. Stadig en mulighed for at være med, for der scorer den mål mere. Fint. Skarp vinkel, godt sparket. Fint løbet af William hele vejen op igennem. Bunder frispark, sætter den i dybden. Çalhanoğlu lægger den ikke ind. Det er sindssygt redning af Oblak igen. Fuldstændig fri, hvis han bare lige prikker den under ham eller lige forbi foden. Så er det mål, men det er ikke tilfældet, når vi måler den frem på et hjørnespark. Så om ligger for langt inden. Måske ikke hætte den ned? Nej, okay. Eller hvad? Skal Ronaldo have en chance mere? Det skal han ikke, nej. Vi bliver ikke... Får ikke lov at køre en kontra mere, og det ender derfor på 3-2 til ham, som nok er et... halv om halv. Det er nok okay fair. Jeg synes, nu har gjort, at der er mere fair end i normal tid. For jeg har rigelig chance, at jeg brænder straffespark. Det er selvfølgelig helt min egen skyld. Men han vælger at parkere bussen til sidst, og jeg får stadig rigeligt med chancer. Scorer bare ikke på ham, ligesom sidst i kampen. Men nok, jeg skal se, jeg har 11 chancer, eller 11 skud, 10 af dem rammer mål inden for en fornuftig afstand, klart mere possession, han scorer på sine chancer, jeg brænder for mange af mine, jeg har næsten alle de anden halvleg, tror næsten ikke, han har med et eller to skud eller sådan noget.
jeg skal bare score flere mål, men det vil altid være mit problem i det her. Og, fordi som sagt, med sådan hold her, jeg lukker for mange mål ind, når jeg spiller mod forholdsvis gode modstandere, som han faktisk, de mål han scorede totalt, så vidt jeg husker, totalt færre. Jeg tror ikke, det var noget underligt ved nogen af dem. Helt færre mål. Og bare dumt at lukke 3 ind, men sådan er det, når jeg ikke er skide god til at forsvare med et 3-mands forsvar. Men det er da ikke noget at gøre ved. Og stadig, det er jo sjovt, når man spiller med et fint hold. Lidt skuffet selvfølgelig over ikke at komme længere. Jeg vil rigtig gerne som minimum nå hen til tredje runde. Men 2 guldpakker, nej hvad? 1 guldpakke og 2 premium. Så en 5 og en 2 7,5k pakker, som selvfølgelig bare skal åbnes. Det går ikke ud fra, man kan ikke pakke det store nu om dage. Og det er også derfor, jeg synes draft er lidt dødt. Det er okay for mig at lave, men det er sådan lidt dødt. Og jeg overvejer også lidt, og lidt at stoppe det. Fordi at der er ikke så meget at komme efter ud og lave sådan små hyggelige drafts. Ved, der er nogen, der stadig kan lide det. Men det dør også stille og roligt. Jeg har en anden serie i tankerne, som jeg godt kunne tænke mig at lave. Så det kan godt være, når vi er færdige med, det ved jeg ikke, enten når vi er færdige med de her FIFA points om 3 gange, eller måske før, at vi måske dropper den her serie om lørdagen, og så begynder jeg at lave noget andet. Det må jeg endelig skrive ned i kommentarerne. Nu kan jeg selvfølgelig, ved selvfølgelig ikke, hvad jeg vil lave, men om vi virkelig er sådan total hype på at bare skal se draft hver uge, eller om vi godt kunne leve med at lave en anden Ultimate Team serie her på Xbox. Oh, perfect link. Her på Xbox i stedet for, fordi så gør jeg måske det, og så laver vi en ugenlig episode af den serie i stedet for, i stedet for at lave det, jeg laver nu, fordi at draft, altså det er rimelig dødt, må man sige. Jeg er sådan selv, det er okay sjovt, men jeg har ikke den store sådan, motivation for at vinde alligevel. Det gør mig ikke det store, at pakkerne er som så vanligt sådan, ret dårlige, og der er ikke nogen special kort ude, man rigtig kan pakke, som rent faktisk er gode kort på den måde, så der er bare ikke den store hype at komme efter. Så alt i alt, stadig fint for mig at spille, jeg har ikke noget imod at spille det overhovedet. Men efter timen season er færdig, og de fleste kort er ude at pakke, og der er ikke rigtig mere at komme efter. Men i hvert fald, det var weekend for i dag. Tak fordi I har set med. Det var ikke den bedste draft i verden. Det var fint at spille med et meget sjovt hold, men også en lidt for svær anden kamp fra min side af. Desværre ikke godt nok spillet eller afsluttet i hvert fald, hvad gælder mine chancer. Men i hvert fald, episoden gik okay. Så i hvert fald, hvis I har nyt episode, husk at smide like på den, hvis I godt stadig kan lide at se noget draft. Men husk at skrive en kommentar, hvis I gerne vil se en ny serie her på kanalen, som jeg kommer til at fungere her på Xbox, som jeg nok skal forklare mere om, hvis det kommer. Der går nok som minimum 2 uger, inden den kommer, eller som minimum en uge i hvert fald, inden den kommer, lad os sige det sådan. Så, men i hvert fald, det var alt for draften i dag. Husk at smide like på videoen, hvis I ikke allerede har gjort det, og gå ned og abonner på kanalen. Hvis I ikke også allerede har gjort det, så kan I se næste gang, jeg uploader en video i jeres subbox, eller hvad man skal kalde den, inde på nogle abonnenter. Men i hvert fald, det er videoen for i dag. Tak fordi I har set med, og vi ses i næste video.